Det er torsdag den 30. april. Her er rapporten. En hidtil ukendt person har sat sig i en af de varmeste stole i Aarhus. Her er en modig mand. Han har frivilligt valgt at gå ind i Løvens Hule i form af posten som ny bestyrelsesformand i Miljøteam Aarhus. En post, som kan rumme risiko for mange knups. Jeg har efterhånden nået den alder der, hvor jeg har prøvet lidt af hver. Og jeg tror ikke, at det kan blive værre, end det har været hidtil. Jeg tror ikke, at man kan blive udsat for nogle situationer, som er værre end det, den tidligere bestyrelsesformand har stået model til. Og det skulle gerne gå den anden vej, og det tror jeg på. John Jensen er den 3. bestyrelsesformand i Miljøteam Aarhus på kort tid. Han efterfølger Knud Frank Pedersen og siden den midlertidige formand Gert Sauer. Konflikter og direktørfyring har rystet selskabet, men den nye formand mener, at der er en fremtid for Miljøteam Aarhus. Vi skal være en servicevirksomhed over for byens borgere, og samtidig skal vi selvfølgelig have det for øje, at vi jo er et foretagende, som også skal kunne eksistere, og det er så det, som vi gerne ser ved at udvide vores aktiviteter, blandt andet inden for erhverv, sådan at vi kan få et bæredygtigt grundlag og et bæredygtigt fundament for Miljøteam Aarhus' videre virke. Og derfor er det vigtigt, at vi meget hurtigt får en afklaring omkring aktieselskabsdannelse, som er alt afgørende for vores videre virke. En af årsagerne til balladen i selskabet var fyringen af direktør Brock Nielsen, og den sag vil John Jensen nu have ud af verden uden et forlig med manden. Den sag, den skal løses sådan, det koster borgerne færrest penge, og der vil ikke fra den nye bestyrelse, sådan som vi er bekendt med sagen, fremkomme et forligstilbud, ikke på det foreliggende grundlag, men vi skal selvfølgelig bearbejde sagen og kende lidt mere til den i detaljer, og så vil vi gøre vores holdning klar. Men det er vigtigt at slå fast, at borgerne skal betale mindst muligt, og helst slet ikke noget i den aktuelle sag. Vi skal bare ud. Kom. Selskabet har efterhånden fået noget bulet image i offentligheden via pressen, og det forhold vil den nye bestyrelsesformand også ændre på. Vi vil gøre meget for at få skabt et bedre image. Det er alt afgørende, at vi nu får stoppet al debatten igennem medierne. Hvis vi har nogle problemer internt i Miljøteam Aarhus, så må vi løse det der internt. Der er ingen grund til, at det skal ud i offentligheden. Og på vores repræsentantskabsmøde i går, der kom jeg med en melding om, at jeg synes, at man indtil videre ikke skal udtale sig til pressen, og det er så uheldigvis sket det, at der alligevel er et enkelt repræsentantskabsmedlem, som efterfølgende har været ude. Og det synes jeg ikke er særlig smart, men det må vi tage op internt. Det, der kan give interne brydninger i Miljøteam Aarhus, er selskabets ejerstruktur. Forskellige interesser, lige fra lejere til ejere, skal være enige om køreplanen for virksomheden. Men det er en fordel, mener John Jensen. De brugerstyrede foretagender har nogle fordele, fordi det er brugerne er engageret i det, og det mener jeg, at der er plads til også i dagens samfund. Men man kan vel også sige, at der er jo lang afstand fra den enkelte bruger så til toppen i Miljøteam Aarhus for eksempel. Ja, til toppen, det er rigtigt, men det skulle gerne være sådan, at brugerne ikke har behov for at gå til toppen. Brugerne skulle gerne være tilfredse med det produkt, som bliver leveret, og den service, der bliver ydet over for dem. Og det skal være sådan, at brugerne har opfattelsen af, at det er deres foretagende, og derfor er servicen i top. Vi skal selvfølgelig også være konkurrenceduelige på prisen, og det mener jeg bestemt også, man har vist. Til daglig er John Jensen forretningsfører i Højbjerg Andelsboligforening.